Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag der skal vi begynde at spille på vores 100 baby challenge. Jeg tænker lige at starte med at sætte det her på autolys, så vi lige kan spare nogle penge. Men jeg tænker, at det første vi gør, det er nok at gøre hende gravid, så vi skal ud og finde en mand. Ja, spørgsmålet er, om vi skal rejse hen til et sted. Det kunne vi jo godt. I træningscenteret, så der går nok altid mænd, føler jeg. Og jeg havde ret. Start med at snakke med ham. Prøv lige at blive rigtig gode venner med ham inden. Prale familie, vi har sgu ikke nogen familie endnu. Ja, nå, nu blev hun færdig med at træne. Spørg om karriere. Så lidt flirtende video. Jeg tænker faktisk allerede godt nu, vi kan begynde at flirte lidt med ham. Vi vil se om det virker. Nå, han har fikset arbejde, det tror jeg ikke. Der er mange af de her mennesker, som aldrig har noget arbejde, føler jeg. Wow, han er allerede flirtet. Første kys. Hold da op, det gik da godt nok hurtigt. Så kan vi jo bare hive mere. Men jeg tænker, vi også lige vi kan sige hej til de andre hurtigt. Personlige træner. Ja, var det ikke de mænd, der var? Så lige gå op på toilettet lidt. Nå, men så prøver vi at rejse hjem igen. Så tager vi ham med. Så vi kan lave et lille barn. Kan vi allerede? Men jeg synes faktisk, at huset det blev ret pænt. I forhold til de penge, vi havde. Så ja. Så må vi bare lige spørge lidt sammen. Jeg ved faktisk ikke helt, hvor jeg skal have børneværelset. Nu skal vi lige se, om hun er gravid. Jeg har glemt at sætte en lampe på badeværelset. Oh my god. Det gør vi lige hurtigt. Ej, de er da også vildt pæne. Hvorfor har jeg ikke brugt dem? Så må jeg sætte sådan en lille... Eller den er måske... Ja. Det tror jeg. Så lige autolyd igen. Hun er gravid. Dejligt. Så må han egentlig godt gå igen, synes jeg. Fordi så skal vi i gang med at tjene nogle penge. Jeg plejer faktisk altid at starte med det lille, fordi så taber man ikke så mange penge i starten. Lige indtil man lige er blevet lidt god. Så kan jeg bare lige have speed tiden op. Mailefærdighed. Nå. En velkomstkommentar. Nu vil jeg hellere lige sige hej til dem, eller så bliver de bare sure. Men der er jo en mand her, så det er meget godt. Kan vi lige blive venner med ham, tænker jeg. Se, hun er allerede glad. Hvor er hun overhovedet? Hvor den havde jeg lige taget. Har de ikke kommet med en kage endnu, eller hvad? Går hun? Det er da stadigvæk i gang. Ej. Okay. Han er single.
Jeg vil også lige sige hej til hende også. Hey, stop. Stop. Du skal lave noget mad i stedet for. Nå ja, det er rigtigt. Der er kommet det her nye noget. Det ser mega godt ud. Der er blevet salat for haven. Mad til os. Flint. Jeg spiser bare. Jeg sætter det så ind i køleskabet. Så det ikke bliver dårligt. Nej, vi bliver også færdige med billeder. Og se, man har taget penge. Det er mega irriterende, når man gør det til at starte med. Men det var bare lidt så. Jeg vil gå ud og se, hvad de er her mere. Gå væk. Så går der hjem i stedet for at gå ind og snakke. Tak. Yes, niveau 2 allerede. Hvor lækkert. Ja, det kan man i hvert fald. For det skal man bruge næsten altid tid på. Ej, vi tjener allerede penge på det. Så kan jeg begynde at lave dem lidt større. Kan jeg lige blive køkkenet mens. Skal lige på toilettet. Så kan du male igen bagefter. Nu tager vi den store. Ja, det skal jeg lige lade være med at spise først. Jeg tænker, det er bedre at lige at tage et bad og gå på toilettet og spise bagefter. Det er lidt irriterende, at jeg ikke har noget, hvad hedder det, brusebad. Det tager så lang tid, når de ikke har bad. Ej, what, hun ser egentlig mega cute ud, når man er gravid og har den her på. Ej, what? Jeg tænker, at i dag, der bliver det nok bare sådan noget med, at, hvad hedder det, at jeg lige maler hele dagen, og så skipper jeg egentlig bare til, at der sker noget. Men skal vi starte med på det her ind i køleskabet? Så er det vildt underligt bare at sætte det herude. Men ja, jeg skipper, så der sker noget spændende. Ja, nu gad jeg ikke at male mere, så jeg tænkte lige at hilse på de her mænd, der går herude. Inden de når at gå, så havde vi hilse på ham. Nej. Det havde vi ikke engang. Yes, han kommer med gående. Nej, hvad? Det var godt. Ej, han ser lidt ked af det. Det er han så også. Men det er lige prøve at gøre ham i godt humør. Så det hjælper. Godt, de er blive gode venner med dem her til starten. Kom niveau 5. Så er det vist tid til at få noget mad og gå på toilettet. De skal altid på toilettet så meget, når de er gravide. Det er helt sindssygt. Hvor lang tid er tilbage? Tredje trimester om 17 timer. Så kan hun lige male. Nej, det var færdigt. Så kan hun gå i seng. Jeg synes altid, at det er de realistiske malerier, der giver flest penge. Så det er dem, jeg laver flest af. Kan hun lige spise, så går jeg i gang med at male igen. Ej, der er stadig lang tid til hun får et barn. Jeg hader starten på noget baby channel, så det tager så lang tid for mig at ligesom komme i gang med det hele. Er det realistisk? Hold da op.
Men det er godt lige i starten lige at få tjent nogle penge, så der man har råd til at lave mad til børn og udvide. Jeg har allerede 1000 kroner. Dejligt. Og det der billede er så pænt. Jeg overvejer lidt at gemme det. En der i stuen måske. Det tror jeg gør faktisk. Tænker her. En lille ramme på. Så lidt og noget mad igen. Nå, der har vi kun det der frugtkage. Må vi se, om hun kan lide det. Der er virkelig ikke særlig mange simmer, der kan lide den her kage. Og det kunne hun så heller ikke. Jeg vil lige lave noget ordentligt mad. Det var bare det billigste her. Hov. Øj, det er løgn. Ja, yeah, det kan hun godt. Nu skal jeg lave mad til mange. Så, nu går der ikke så lang tid, før hun føder. Hun laver da godt nok det der billede hele tiden. Og så lige spise, så tænker jeg. Jeg spoler ret meget her lige i starten, fordi der sker ikke lige så meget, synes jeg. Skal vi lige på toilettet, tror jeg. Ej, nu må hun da også snart føde, altså. Men så kan vi bare nå at male noget mere. Og jeg er virkelig glad for huset. Jeg synes virkelig, det er blevet flot. Så er hendes værelse. Skal hun føde lige om lidt, eller hvad? What? Det er da godt set. Jeg tænker, vi lige køber sådan en krybbe. Hvis det hedder. Vi kan herinde. Eller hvad? Her. Tager vi lige nogle pæne af det. Den der. Kan den lige stå herinde, tænker jeg. En pige. Jeg tænker, hvis det er, at I nu har nogle pigenavn eller drengenavn, så må I gerne skrive dem ned i kommentaren. Så bruger jeg selvfølgelig dem, når det er. Men lige nu der tænker jeg bare, at vi tager et tilfældigt et, og det blev så Signe. Og hvor dejligt. Vores første barn. Hvem kommer nu? Det er Bob. Han vil åbenbart gerne snakke med os. Det kan være, at vi kan få barn med ham, måske. Er de... Nej, de er ikke kærester, dem der. Det er godt. Tjuske hoved. Det vidste jeg faktisk ikke engang, han var. Han har en partner. Eliza. Men det skal jo ikke stoppe os, tænker jeg. Vi kan stadig få et barn med ham. Jeg tænker måske allerede, vi kan prøve at flirte med ham. Vi er lidt langt i vores venskab. Ej, der kommer nu lige løbende. Skynd dig, gå væk. Åh nej, åh nej. Har vi det ødelagt deres forhold måske? Åh nej, ej. Det er ikke så godt. Jeg vil gerne gå nu.
tror bare, vi prøver at ringe til en, jeg allerede har snakket med. Ham her. Ham ved jeg, at han har ikke nogen kæreste. Så kan han jo lige komme forbi. Jeg skal lige spise noget mad. Jeg tror faktisk også allerede, vi kan flytte med ham, om der sker noget. Ja, det virker da. Han er allerede flyttende. Hold da op. Kan vi allerede første kys? Kan vi nu? Det kan vi allerede. Ej, hvor dejligt. What, hvor spørger mega nemt. Det ligger bare og sover. Der har slet ikke været nogen problemer endnu. Jeg må lige rette den her stol. Skal vi se, om jeg er gravide. Og det er vi. Nå, men jeg tænker, at det betyder, at vi afslutter den her video. Nu græder babyen også. Så status er, at vi allerede har fået et barn, og vi er faktisk også gravide nu. Så det er mega godt. Jeg vil gerne sige tak for, at I har set med i den her video. Hej hej!